Jo, jeg skal den lige helt af. Så er den skåret af. Hvorfor? Sjælve da. Vi er allerede kørende. Må jeg lige se, hvor Okay, prøv at, jeg så sætter du ned, men pas på, den her den kommer som et slag bagud, så den skal lige, man skal ligesom, jeg har ikke lige fundet det system endnu. Jeg tror lige, vi skal... Ej, pas på dine hænder, Okay, nu prøver vi med spændebånd her, se om det virker. Så prøver vi med spændebånd. Andet forsøg. Jeg synes, jeg er for lille til den her. Du er fuldstændig vanvittig. Okay, nu prøver vi i anden gear, så ser vi, hvordan det rykker. Så må vi se, hvordan mine testikler har det bagefter. Det kan godt være, at den lige skal hjælpe i gang. Nej! Kom så! Ej! Kan du ikke? Anden gear, det gik ikke. Første gear.